Jeg hedder Claus Dyrberg og er Kristendemokraternes folketingskandidat i Hillerød og Egedal-kredsen. Min hustru Christina og jeg bor i Bregnerød i et dejligt lille hus i skoven. Jeg er 48 år, far til 2 drenge på henholdsvis 16 og 12 år, samt en lille pige på 7 år. Når hensynet til familien tillader det, bruger jeg en stor del af min fritid på politik. Forudsætningen for velfærdssamfundet, som vi kender det, er, at der skal være orden i vores fælles økonomi. Kristendemokraterne er et økonomisk ansvarligt parti, hvilket vi tydeligt demonstrerede ved finanslovens forhandlinger. Her fik vi fjernet de værste nedskæringer på fri-, høj- og efterskolerne og sikret, at det fortsat er økonomisk muligt for almindelige mennesker at sende deres børn på disse skoler. Samtidig sikrede vi, at de svageste ikke bliver ramt så voldsomt, som der var lagt op til i reduktionen af satspuljemidlerne. Når vi taler om økonomi, så går Kristendemokraterne til valg på en fjernelse af fradragsretten for børnebidraget, så vi ikke længere belønner skilsmisser økonomisk. Ændringer i reglerne for børnechecken skal rulles tilbage, og i stedet skal vi regulere efter indtægt. Vi ønsker at indføre en familiekonto, der gør det muligt at bruge en del af sin pensionsopsparing på at være til stede i børnenes tidlige år. Det er Kristendemokraterne, der har foreslået, at efterlønnen bør tildeles efter 40 år på arbejdsmarkedet. Vi hilser det velkommen, at andre partier har taget ideen til sig. Vi mener, at dagpengeperioden skal rulles tilbage til 4 år, og så vil vi arbejde for, at 85% af de kommunale udgifter til børnepasning skal følge barnet, så det er forældrene, der frit kan vælge, hvor deres børn skal passes. Vi foreslår en neutral moms- og lønreduktion. I Danmark opkræver vi 25% i moms, den højeste moms i Europa. Hvis vi sænker momsen med 5% og lønninger samt overførselsindkomster med 5%, så er det stort set omkostningsneutralt for samfundet. På den måde kan vi gøre det billigere at drive den danske samfund, uden at nogen rammes på deres indtægt. Stem på mig, hvis du synes, politik skal handle om mennesker, og ikke laves om til en populistisk afstemning om rød eller blå statsministerkandidat. Tak fordi I lyttede.